Navnet kender jeg jo. Ja. Claus Lind. Men hvad med resten? Jamen, en alsidig jæger. Ja. Jæger, der har prøvet lidt af hvert gennem tiden. Mest på haglbøssejagten, men jeg kender min riffel. Og i øvrigt jeg bliver mere og mere nysgerrig på. Det glæder jeg mig faktisk til, at jeg skal prøve lidt mere af. Det vil jeg. Ja. Men en alsidig jæger, der har prøvet det mest, lige fra pløjemulden til skoven og en del i brammen. Det er... Og så et godt kendskab til vildtet. Ja. Så, det er jo sådan det jagtfaglige. Hvor er du sådan i forhold til den jagtpolitiske bane? Jamen, der har jeg været med et godt stykke tid. Jeg har arbejdet med strand- og havjagten på den politiske front. Og så på Vand- og Naturudvalget har jeg jo siddet i en årrække, som har været et hot fokuspunkt for Jægerforbundet. Og stadigvæk er der i øvrigt. Og der har jeg været rigtig meget med og været rigtig langt fremme. Fordi det er et område, som har været vigtigt for os. Og vi har løst opgaven rigtig godt, synes jeg. Da vi startede med processen, der var der meget fokus på jagten. Som en af vores medarbejdere siger, dengang var vi vagthund. Nu er vi ude at jage mulighederne, så nu er vi jagthund i stedet for. Og det synes jeg er et godt billede. Ja. Det er et rigtig godt billede. Og det har altså ikke skræmt dig, at du har haft fingrene nede i den politiske ståbe der? Overhovedet ikke, tværtom. Men du kommer nok til at gå lidt mindre på jagt? Der grinede min kone lidt af mig, da jeg viste sin kalender, og jeg sagde, at der muligvis ikke var så meget jagt, men det må jeg så tage med. Ja. Nå. Tillykke med det, og tak fordi du vil løfte opgaven. Den er sikkert større, end man lige forestiller sig. Hvad er de store milesten, eller de store opgaver, som Danmarks Jægerforbund har foran sig her fra 2012, og så skal vi sige de næste 4-5 år frem i tiden? Jeg kan egentlig bedst udtale mig om efteråret her, fordi der har vi noget meget nært. Agerlandet fylder meget for os. Vi arbejder meget intens. Her den 26. august skal vi aflevere høringssvar på forvaltningsplanerne. Det er vores markvildudvalg, eller vores vildplejeudvalg, som det hedder. Det er dem, der har opgaven der. Den er jeg meget inde over, fordi den indeholder en rigtig meget politik, som fylder meget der. Hjortene kommer også til at fylde en del. Vi skal have det hele på plads hen over landet. Indad til vores Jægernes Kommunale Fællesråd, der har vi også en opgave. Men det, der så kommer til at virke fremad, det skal vi have i vores strategiplan. Og vi er så sent som i dag har jeg siddet og arbejdet med strategiprocessen, og den skal vi have til at køre, så vi får en skarp strategi med skarpe mål, og ikke mindst målbare mål, så også medlemmerne kan se, hvad er det, vi når. Så vi er på vej i en proces, hvor vi vil gøre os tydelige på, hvad det er, vi vil, og hvad vi når. Så der pakker vi de jagtpolitiske emner ind, og det bliver en rigtig spændende proces, hvor vi får involveret organisationen, fordi jeg kan jo ikke løfte det hele, og der skal vi have folkene med. Ja. Så det bliver en rigtig spændende proces. Men så der får vi virkelig afspejlet, hvad vores jagtpolitik er, og hvor det er, vi skal henad, og få gjort det synligt.